er en kort introduktion af nogle forskellige metoder, noget man kalder CL, Cognitive Learning, noget man kalder Key-model, og noget man kalder læringsstile. En del af jer kender måske alle tre, og nogen kender måske et par af dem, og nogen kender, jeg ved ikke, om der er nogen, der kender ingen af dem. Men formålet med det er i hvert fald at give jer en eller anden indblik i, hvad der findes af andre metoder til undervisning. Altså hvordan man kan pakke sin undervisning ind, som ikke nødvendigvis er IT, men som har en eller anden mulighed for at blive kombineret med IT. Og det er sådan jeres videre dage her, hvor I måske kan inddrage noget af det her. Så derfor synes jeg i hvert fald, at I skal introduceres for det. Det første det er det her CL, som jeg lige nævnte, som forkortelsen af Cooperative Learning. Og Cooperative Learning, det er en, som sagt, så er det ikke en metodik baseret på IT, men det er en måde at strukturere undervisningen sådan, at der kommer en masse dialog mellem eleverne, eller dem der bliver undervist. De strukturer, som I var igennem i tidligere, hvor I blev sat i par, og så skulle snakke med hinanden, så møde et andet par, og så fortælle dem, hvad det var, og så er der den, der fortæller, indholdet fra det, en anden har fortalt. Det var nogle cooperative learning strukturer, som vi havde lagt ned over det, hvilket tvang jer ind i nogle faste rammer til at tale en masse med hinanden og bytte rundt og på den måde der. Det er altid en god måde at starte en eller anden undervisning op, fordi så er det sådan varmere, og alle har sagt et eller andet, så man ikke skal være nervøs for det. Skal lige se... det er også en anden ting, det er godt for, det er, at man også får hurtigt feedback og en eller anden sparring med hinanden med de her strukturer. Ja, så findes der en skidegod bog, der hedder Cooperative Learning, så hvor der er et hav af, jeg tror, 46 forskellige strukturer, som man simpelthen bare kan tage og smide lige ind i sin undervisning, eller smide ned over sin undervisning, kaste indhold ind. Men de er skidegode, sådan nogle af. Hvis nogen af jer har haft en IT, som bruger dem rigtig meget. Nå. Det næste, som jeg vil fortælle jer om, det er noget, man kalder Key-modellen. Og det er rigtig hot lige i øjeblikket. Mange skoler bruger det meget til sådan noget projektundervisning og innovationsundervisning og alt muligt. Og det kom så egentlig af, at der var undervisningsministeriet kom ud og sagde, jeg tror det var i 5-6 år siden eller sådan noget, hvor de sagde, at der skulle mere innovation ind i skolerne, og fordi alle de her kinesere og sådan noget, de kan bare producere en masse tøj, eller hvad det må være. Og det vi skal leve af i Danmark, det er, at vi skal leve af vores viden. Og at være kreative og sådan noget. Så derfor så skal vi have innovation ind i undervisningen. Og der var så nogen, der har udviklet den her Key-model, som egentlig handler om, at man sætter sig, altså det er en struktur på undervisningen igen, hvor man deler undervisningen op i nogle forskellige faser. Og vi siger, det første fase, som man kalder kreativ rum, det er simpelthen det her rum, hvor man skal være meget legesyg og intuitiv og impulsiv og hittepåsom og sådan noget. Man skal overhovedet ikke begrænse sig af, hvad der er muligt og ikke muligt. Man skal bare komme med en masse idéer. Det man førhen bare kaldte brainstorm. Så der er en vild brainstorm i den kreative fase, hvor man ikke må udelukke nogen idéer. Der er så til sådan en Key-model her, eller til Key-model, der findes sådan en toolbox med en masse små øvelser på forskellige niveauer af klasserne. På de mindste klasser, der er det sådan noget, så kan man få sådan en rollekort, der hedder myren. Og hvad kan myren? Den har forskellige ting, og så skal man sige de ting, som myren kan. Delfinen og uglen og sådan noget. Men der er også nogle sådan lidt mere konkrete øvelser, og noget, der henvender sig til de lidt ældre elever, som tvinger ind i nogle mønstre faktisk også, så man får den her, så man er kreativ i en fast struktur, kan man sige. Og deres holdning er også, dem der har udviklet den, at alle kan være kreative, og nogen er bare nemmere ved at gøre det sådan udenad, men altså hvis man lægger nogle strukturer og rammer nedover, så kan alle være vildt kreative. Og det er det, som det kreative rum går ud på. Det innovative rum, det går egentlig ud på at sidde og sortere og vurdere, hvilke af de her idéer holder. Måske kan man kombinere nogle af de her idéer for den her brainstorm. Ja, så det er sådan set det handler i det innovative rum, og ligesom det første rum, så er der en masse struktur over det, og man kan komme med en masse forskellige øvelser og sådan noget, der gør, at man bliver tvunget ind i de her rammer. Det sidste rum, som er det entreprenante rum,
der går det ud på, at man skal simpelthen komme ud med sit produkt. Man skal formidle det, eller man skal producere det der produkt eller idé, man er kommet frem med. Jeg tror nok, der var nogen, der på et tidspunkt var en eller anden skole, efterskole i Jylland, som var blevet sådan lidt kendt på, at de havde fundet på en eller anden ovn, de kunne lave til nogen i Afrika. Nogen af dem ja. Eller en ovn, som de havde opfundet via det her key-model, som de så ville sende afsted til Afrika. Altså en måde at konstruere en ovn på, som var meget nemt for dem. Og det er altså meningen, at man skal lave de her sådan en udviklingsarbejde, man kan lave de her modeller, skifter til sådan noget projektarbejde i grupper. Så det er sådan set key-modellen. Men igen, det er altså ikke fordi, den har noget fast sådan, kombination med IT, men det er sådan set bare for, at nu er I lidt klar over, det kunne også være en struktur, man måske kunne kombinere med et eller andet. Det sidste, jeg lige vil opridse, det er læringsstile. Og Dunadun, det er, den er så de lidt ældre af de her, skal vi sige, hvad er det? Dunadun. Og den er en af de lidt ældre af de her sådan, metoder, eller hvad skal vi sige, strukturer eller fænomener. Det går simpelthen ud på, at man kortlægger hver elevs styrker i, hvor de bedst kan, altså hvordan de indtager bedst, hvordan de får bedst læring ud af situationen. Nogle har måske brug for at have lyd i ørerne, nogle kan måske overhovedet ikke tåle lyd, så derfor har man ørepropper i. Nogle kan godt lide lys, nogle kan ikke lide lys, nogle arbejder bedst, hvis det er meget koldt, nogle arbejder bedst, hvis det er meget varmt. Nogle arbejder bedst, hvis man sidder i en sækkestol, og nogle arbejder bedst, hvis man hænger i et træ. Nogle er bedst, hvis der er en eller anden gulerod foran en, og en masse forskellige elementer, der påvirker ens hvad skal man sige, arbejdsomhed. Mig selv, jeg arbejder eksempelvis super godt om natten, og så bare til rigtig meget musik. Ja. Så der er sådan forskellige elementer, der sådan kan påvirke, hvordan en hver elev arbejder bedst. Ja. Så kan man så, der er så mange skoler, der har indrettet klasserummet, eller skolen, efter at der er mulighed for alle de her elever at indlære bedst. Nogle klasseværelser er lavet om sådan, at det ikke er stole og bord, der bare sidder sådan, men så er der måske et sækkestolshjørne, eller sådan nogle båse over i den ene side, hvor der simpelthen er lukket fuldstændig af, så hver elev kan sætte sig derovre, og hvor de kan sådan vælge at shoppe lidt rundt i det, der er mest optimalt. Er det lige en indskyldelse, eller hvad? Jo, jeg ved, at man kommer ind omkring det. Jeg vil bare sige, at det handler ikke kun om de fysiske rammer, det handler også omkring, hvordan man præsenterer en opgave. Altså, at nogle elever har brug for, at man ligesom starter med at sige til dem, hvad er formålet med det her, I skal lære nu? Hvad skal I bruge det til? Og andre kommer du ind omkring? Nej. Og andre har brug for sådan bare at vide, nu gør du det, så gør du det, så gør du det, så gør du altså sådan. Så det er ikke kun rammerne, og om man skal have meget lys eller musik eller hvad det er. Det er også noget med, hvordan man griber en undervisning an, og hvordan man præsenterer det. Ja. Og man er meget analytisk til rette. Ja. Ja, jeg tror faktisk, det var det. Og igen, det er ikke nødvendigvis noget med IT at gøre, men måske kan man forestille sig, at det er jo det der med, at det er måske ikke noget IT at gøre, men grunden til, at vi også arbejder med mange igennem, det er også fordi, vi har prøvet at se sådan lidt på, hvordan kan IT så støtte op på det her, hvis man vælger at bruge det. For eksempel den her med læringsstile, at der er der nogle af de her, hvor det er oplagt, at hvis du bruger lyd, hvis du lige har en iPad, hvis man har iPads på skolen, så har du hurtig adgang til det, hvis de har hovedtelefoner med. Hvis du skal lave par-gruppearbejde, har vi kigget på, hvordan kan IT støtte op omkring par-gruppearbejde bedre, hvis du den her, hvis du har den her taktile, at du skal gerne røre ved tingene, så er det måske igen godt med en iPad, fordi jamen, der kan du sidde og lave nogle ting med fingrene, som du ikke kan på en stationær computer. Så vi prøver at se sådan lidt, jamen, kan det her på en eller anden måde spille godt sammen med IT? Og det er altså derfor valgt at med, fordi det er nogen, vi har arbejdet med på den måde. Ja, vi ser nogle muligheder i dem. Ja. Det kan vi godt afslå. Og så er det altså også nogle af dem, der er mest sådan, op i tiden lige nu. Altså det er nogle af de sådan, moderne tiltag, skoler benytter sig af. Så det håber jeg, at jeg har fået en anden god idé af de her tre. Ja.